Ja, jeg er lige kommet til jorden her. Jeg har gemt mit rumskib et hemmeligt godt sted. Så der er ikke nogen jordbord, der finder den. Jeg tror, jeg bliver lidt af skoven. Det er jo helt nyt for mig. Jeg ved ikke lige... Jeg kender ikke lige menneskene, og måske lærer jeg dem at kende senere, men i hvert fald i øjeblik, så gemmer jeg mig herovre ude i skoven. Så kan det være senere, jeg møder nogen og snakker med dem. Så lige nu, der bor jeg herovre i skoven. Jeg håber, at jeg kan blive venner med nogen senere. Men nu tror jeg, at jeg vil gå lidt videre og gemme mig, hvis mennesker er meget sky for mennesker. Jeg ved jo, hvad det er for nogen, om de er farlige, om de har set så mange ting, hvor de slås af hinanden, bekriger hinanden, dræber hinanden. Det er ikke lige der, hvor jeg kommer fra. Det er lige rart. Så jeg passer på. Hvis der kommer hun, så kan jeg trulle mig væk sådan her. Jeg skal nok sige, at jeg er klar til at skylde ham. Hvor er det der? Ja. Jeg skylder ham. Jeg fik ham. Jeg tog. Jeg fik ham. Fanger, jeg kan ikke komme fri.
Hvad når I fodbold? Nå, der er lidt noget af mig, hva? Kommer her, hva? Så. Nu putter vi lige lidt sele over, så vi kan få lidt stift hår i aften. Vi skal jo se lidt pænt ud. Kommer en hel del folk i dag. Det kunne være lidt fedt. Sluft. Nogle sekser, når man så får flere sekser, så skal man lige ud her og spille lidt på gulvet. Og det er fedt. Og et lille fedt fra. For at komme tættere på den anden. De kan da nok bytte hinanden, så en går den vej, den går den vej. Så. Så har jeg 1, 6, jeg har 3 forsøg. Så går jeg så. Så 6 op.
Det var det. Der hvor jeg kommer fra, når man slår 3-6. Undskyld, der. Når man slår 3-3. Det er et dårligt tegn. Det er 9, og det er et dårligt tegn. Det er et dårligt tegn. Det betyder, at det faktisk vil ske noget med jorden. Den grønne, den betyder død. Og den røde betyder helt ødelæggelse. Og den grønne, og den blå, den betyder, at det kommer en asteroid på vej med jorden. Jeg må hellere finde mine rumskib og komme væk her. Med rumskib og på vej ud i det øde rum. Turen er gået tilbage til min planet, væk fra jorden. Jorden er helt ødelagt. Så nu er jeg på vej hjem, hvis jeg sidder ved mig.